Hej, jeg hedder Janni og kommer fra Jungle Run. Vi arrangerer forskellige familieløb, hvor børn og voksne er aktive sammen. Ja, og jeg hedder Marianne, og jeg kommer fra Ilmo. Vi er et børnetøjsbrand, der laver overtøj til børn, som gør dem mere synlige i mørket og i trafikken med en masse refleks. Vi har slået os sammen, fordi at vi har faktisk en fælles mission om at få lidt mere aktivitet ind i hverdagen hos både børn og voksne. Og derfor så har vi lavet en række små, korte inspirationsvideoer, hvor vi viser, at det er nemt og rundt og lige få lidt ekstra aktivitet ind. Også selvom det er mørkt. Lige præcis, og det faktisk er lidt sjovere. Ja. Så vi håber, at I har lyst til at lege med. Hvad så, unger? Er I klar på et mikroeventyr i markedet? Ja! Yeah! Fedt! Lad os komme afsted! Nå, unger, nu er vi kommet ned til vores trælegeplads her. Er I klar til en forhindringsbane i mørk? Ja! Wow. Jeg fik også en gas. Og den er endnu sværere med lompe. Den er endnu sværere med lompe. Det er meget svært. Så nu bliver det ikke. Ja, og det er også. Der er en hule herovre. Yay! Er vi i banen igen? Nå, Janni, det er jo helt tydeligvis sjovt det her. Men er der ikke også noget med, at det styrker børnene? Helt bestemt. Vi bruger jo en masse sanser, og især nu er vi ude i mørket, så vil det sige, at vores balancesans, hvor der bliver stillet større krav til her. Vi har også vores muskelledsans, som er med til at registrere vores kropsholdning, om vi er ved at falde, eller om vi er oprejst. Og så til allersidst, så har vi også vores følesans, fordi lige præcis ved den her forhindringsbane, der er det jo både rundt, noget er firkantet, men det kan også være glat, hvis det for eksempel har regnet. Så vi har alle de her sanser, som bliver nødt til at tage over. Så udover det er sjovt, så får man faktisk også noget andet med sig hjem ved at lige investere 10 minutter på et mikroeventyr. After dark, lige præcis. Og husk nu, når I bevæger jer rundt ud i mørket, og få en masse refleks på, så når I er godt synlige. Det gør det også altid lidt sjovere. Det gør det. Hvad, unger? Hvordan var det at være på mikroeventyr i mørket? Det er